5 mennesker, der synger med. Så skal vi bare de sidste 5.000 med. Vi prøver igen. Sød! Ja, så tegner det sgu til noget. Det er en anden 13, 14, 18, 21 fadbamser, så skal det være. Så lyder det godt. Men nu skal vi lige vende ned mod startområdet, hvor The Great Deer er klar til at blive skudt afsted som næste deltager. Det er jamen har du set det nye domicil, han har bygget op? Der er heller ikke bare gjort op. Men den der 30, den første udtrækker ned, det var jo en brugt, han købte i Holland. Inden de var færdige ved at bygge den op, så var den her... Ja, publikum, sæt lige nu bare lige en lapsalve af stedet ude til Extreme Edition, og lige vinke ud til Karina Lynggaard derude. Eller måske vinke til Thomas på det helt nybyggede projekt Extreme L Edition. Han gør ikke noget her. Jeg er faktisk spændt på, hvad L Edition kan han også drage fordel af hjemmebane. Det bliver spændende at se. Der er i hvert fald ingen tvivl om, hvis man kunne snakke en traktor i mål, så var det et godt stykke over. Så er der garanteret fuld pul hver gang. Det er en ting, der er helt sikkert. Det er Claus Falk, der klar med. En knips med talegaverne i år. Og det er altså ProTech CNC, der er sponsor